Hvordan er det at arbejde med børn, som har det svært? Det er en stor udfordring nogle dage har de det værre end andre, og der er jo en grund til, at de er på institutionen. Men rent fagligt er det en rigtig god læring og en udfordring at arbejde med de her børn. Er det den unges egen skyld eller forældrenes? Aldrig nogensinde er den unges skyld. De situationer, at børn og unge de bliver bragt i, det er ikke deres ansvar. Det er et forældreansvar, og det er samfundets ansvar at tage sig af de her børn og unge, så de får det godt og kommer i trivsel. Hvad kan grunden være til, at de unge er anbragt? Der kan være rigtig mange grunde til, at en ung bliver anbragt. Der kan være vold, og der kan være fysisk og psykisk vold i hjemmet. Der kan være misbrug. Den unge kan selv være blevet misbrugt på flere forskellige måder. Der kan være diagnoser, der kan være selvskadende adfærd, som er symptomer på, at den unge ikke er i trivsel. Hvordan foregår det på arbejdet? Arbejdet med de unge er et individuelt opgave. Det vil sige, at den kommune, der har valgt at anbringe den unge på et opholdssted, har en statusrapport og en handleplan. En handleplan, det vil sige, at der er nogle punkter, som vi arbejder ud fra. Måske den unge skal blive bedre til at italesætte sig selv, det vil sige at snakke om sine følelser og tanker. I handleplanen der er der rigtig mange punkter, og det kan være små delmål, som bare kunne gå i bad og børste sine tænder eller rydde op på værelse. Det er de ydre rammer. Det er også vigtigt, at man skal lære at begå sig med andre unge. Det kan faktisk være rigtig svært for mange. Der er mange, der vælger enten at trække sig eller blive udadreagerende, når de ikke formår at fortælle, hvordan de har det. Hvilke regler har de? De unge i huset har nogle husregler, det vil sige, at det er nogle regler, der gælder alle unge, der bor sammen. Det kan være maddage, tøjdage, vaskedage, indkøbsdage, aktivitetsdage. De har et schema hver enkelt ung, de skal lave løbet af dagen. De skal også i skole. Nettet bliver slukket kl. 11, og der skal være ro på værelset kl. 11. De må ikke gå med sko inde, for eksempel. Hvis ikke de overholder de her regler, eller ikke formår og kan samarbejde omkring det, så skal vi gå ind og støtte dem i det. Og mange af de unge har lige så vel som andre teenager en tendens til at springe over. Men der er nogle konsekvenser ved det. For eksempel overholder man ikke sin seng, eller smadrer man sit værelse, eller har man en konflikt med en anden ung, så bliver der lukket ned for aktivitet. Det vil sige, så kan du ikke komme til fodbold, eller du kan ikke komme til Aalborg på aktivitetstur. Klarer de sig bedre eller dårligere, efter de har været på institutionen? Det kan man ikke gå ind og lave en generalisering på. Det vil sige, det kan man ikke gå ind og sige på forhånd, om de gør eller om de ikke gør. Nogle af de unge lærer at klare sig rigtig fint, alt afhængig af, hvor lang tid de har været på institutionen, om de har en pædagog, de er glade for. Tit og ofte så kan man hjælpe en ung ved at lave en relation. Det er det allerbedste, og det er egentlig at sige, at den unge bliver glad for sin pædagog og tryg ved den, så kan man hjælpe og rykke dem. Hvordan har børn og unge det, som er anbragt? Det er meget forskelligt fra dag til dag, fra time til time, og det kan svinge i løbet af 20 minutter, det kan svinge i løbet af 1 minut. De har alle sammen grund til at være, hvor de er, og det er, at de skal hjælpes. Og på dårlige dage, der får man lov at se, hvad det er, de skal hjælpes med. Men de har også gode dage, og de hygger sig også. Og lærer at være sammen med andre. Bor man på institution hele tiden? Nogle af de unge er hjemme med deres mor eller far eller plejefamilie, hvor de kommer fra. Tit og ofte har de ikke et stærkt netværk med sig. Det vil sige, at de har ikke nogle ressourcestærke forældre. De har ikke nogle forældre, der er i stand til at kan give dem det, som børn har brug for. Men nogen er hjemme en gang om måneden. Og det er rigtig vigtigt, at de lærer at være sammen med deres forældre og omvendt. For vi har alle sammen brug for at have en familie. Er nogle af dem kriminelle, eller kan de blive det?
Det er meget forskelligt fra opholdssted til opholdssted, hvad det er for en ungegruppe, du arbejder med. Nogle unge har en dom med sig, hvor de har været kriminelle, hvor de måske har stjålet biler eller lavet vold mod andre. Og de skal selvfølgelig støttes i, hvordan man opfører sig, hvordan normen er i samfundet. Men ja, nogle af dem er kriminelle, og andre har tendens til at blive det, fordi de finder en